Hejsa. Zotero skulle gerne være installeret på jeres computer, og I er nu klar til at lære, hvordan man indsætter kilder i programmet og bruger dem som reference under et projekt. Før I begynder søgningen efter kilder, skal I sikre jer, at Zotero og jeres skriveprogram er åbent. Vi anbefaler, at I bruger Microsoft Word, men foretrækker I et andet skriveprogram, er denne side fra Zotero fyldt med programudvidelser, der gør Zotero kompatibel med de fleste skriveprogrammer. Det kræver dog, at I har et login til siden. I søgningen efter kilder er der mange veje at gå. For at skabe et hurtigt overblik, kan I benytte jer af Google Scholar eller Aalborg Universitet Biblioteks hjemmeside aob.aau.dk. I begge tilfælde er det vigtigt, at I er kildekritiske under søgningen og undersøger teksternes pålidelighed. Går I ind på Google Scholar og søger på Roman Jakobsen, kan I vælge en tekst af Jakobsen fra arkivet, som for eksempel Fundamentals of Language. Inde i teksten vil I kunne se et ikon af en bog oppe i højre hjørne af skærmen. Ved at klikke på dette ikon gemmer I teksten som reference i Zotero. For at bogikonet skal være tilgængelig, er det nødvendigt, at Zotero-programmet er åbent. Er jeres kilde ikke fra nettet, men fra en bog, kan I tilføje bogen som reference i Zotero ved hjælp af ISBN-koden, der er placeret på en af de forreste sider i alle bøger. Når referencen er indsat i Zotero, er I klar til at indsætte den i et dokument. Øverst placeret i Word finder I fanen tilføjelsesprogrammer. Det er under denne fane, at Zoteros funktioner er placeret. I skal bruge den funktion, der hedder Zotero Insert Citation. En boks med dokumentindstillinger vil komme frem. Her skal I afmærke referencestilen American Psychological Association, også kendt som APA. Herefter vil en søgebar for jeres referencer være tilgængelig. Ved at trykke på det røde sæt-ikon og trykke klassisk visning, vil referencerne blive vist, som de er blevet gemt. Referencen er nu blevet indsat i dokumentet efter APA's standard, og opgaven er blevet fuldført. Jeres opgave er nu at indsætte og sortere jeres tekster fra semesteret i Zotero. Er I stadig i tvivl om, hvordan I får kilder ind på Zotero, kan I klikke på denne boks for at gå tilbage i videoen. Denne her boks leder jer tilbage til, hvordan man indsætter referencer i Word. For at få flere tips til anvendelsen af Zoteros funktioner, anbefaler vi, at I besøger Zoteros egen hjemmeside. Vi håber, at I har nydt videoen og ønsker jer held og lykke med jeres fremtidige brug af Zotero.